Vi skal tale lidt om konkurrens. Når subjektet er tredje person ental, skal der s på verbet, hvis det er nutid. Og jeg har her i alle eksemplerne markeret subjektet med rødt og verbet med blåt. Og her har vi nogle eksempler på tredje person ental. Will eats slowly, og will kan erstattes af he, og derfor skal der s på. Og Sarah is beautiful. Der kan Sarah erstattes af she, og derfor også tredje person ental. Og den sidste, the horse runs fast. The horse, det kan erstattes af it, og er igen tredje person ental, så der skal s på. Så har vi første person ental, I eat slowly, så skal der ikke s på. You are beautiful, som er anden person ental. Og så har vi en tredje person flertal, the horses run fast, og the horses kan også erstattes af they. Så der er ikke nogen af de sidste tre eksempler her, der skal s på. Der er visse ord, der altid tager verbet i tredje person ental, og det er ord som somebody, anybody, something, everything, etc. Somebody has to take care of it, da det bliver taget i tredje person ental. Derudover skal man være ops på, hvis objektet er et kollektiv, da det både kan være ental og flertal, alt efter hvordan det er skrevet, altså hvad betydningen er. Og nogle af de ting, der kan være kollektiver, det er f.eks. government, herd, team osv. Så har jeg lavet to eksempler. The government has the same thoughts about freedom of speech, hvor at argumentet, det bliver ligesom tredje person ental, fordi at de har de samme tanker, og så bliver det et fællesskab omkring ytringsfrihed. Og så hvis vi tager the government have many different opinions about politics, der har argumentet mange forskellige meninger, og så bliver det flertal i stedet for ental, og så skal der ikke være s på.